og I andre også har det, så begynder I at interviewe. Kom med stjerne. Alle sammen. Nej, det var ikke så nemt at holde fast i fødderne. Ja, hej, jeg hedder Svend, og jeg har været med på det her cruise i Tyrkiet. Og det har været meget spændende. Ja. Er der noget ved den her tur her, der har overrasket dig? Hvor meget man kan se på mennesker, hvordan de er, hvor meget de passer sammen med deres, hvad skal man sige, kropsform. Man simpelthen kan se ud fra, hvordan de ser ud, hvordan de er. Og så hvor meget af de her alternative ting, at de rent faktisk virker. Ja, hvad er det for noget alternative ting, du tænker på? Jeg tænker på tankefeltsterapi og alle de her, altså egentlig de her alternative termer og teknikker og sådan noget, der at det virker rent faktisk. Og det er tit den fejl, vi laver. Vi behandler andre mennesker sådan, som vi gerne selv vil behandle. Det er også sådan, det har fået at vide, det gør. Ja, og det er i virkeligheden ikke rigtigt. Det æstetiske, de snakker sådan om, nu må vi få greb om det. Det er sådan noget, man kan føle. Og holde hovedet koldt og få kolde fødder, stramme ballerne, få fast grund under. Altså, så siger det nej til, at du giver, de siger ikke nej til at tage med til et møde. Okay, nå, fint nok, så det finder vi lige ud af, men det er i hvert fald i Brøndby på. Jeg synes, Assanne og Regine er nogle fantastiske, dejlige, varme mennesker og gør undervisningen rolig og afslappet. Jeg vil komme til at savne det rigtig, rigtig meget. Kursus specielt tilegnet eller målrettet network marketing og specielt ACL, så vil det være fantastisk. Og det mest fantastiske for mig ved at være her i dag, eller i den her uge her, er selvfølgelig de her omgivelser, de her fantastiske mennesker. Men det er lige så meget det, at det her det lykkes, og jeg er også sammen med en del af mit team. Hvad kommer det til at betyde for din fremtid? Jamen, den skulle da gerne se lys ud. Fordi nu kan jeg jo, når nu jeg har overskredet grænser, når man gør det en gang, kan man jo gøre det igen. Ja. Og så har vi fået nogle værktøjer med hjem, som jeg vil satse på at... Nej, det jeg vil ikke satse på det, fordi jeg har allerede lavet en aftale med nogle af repræsentanterne, at vi skal mødes og så sidde og kigge og øve os i ansigter. Ja. Er det noget, du vil råde andre til at tage med på sin tur her? Ja. Vi har nogle rigtig gode pauser. Ja. Tak for det, Christian. En spiser, for eksempel. Ja. For ligesom at, hvad kan man sige? Ja, for at se. Ved udelukkelsen. Ja. Eller vil man gå efter det, man selv tror? Eller vil man tage et bredt spekter? Altså, jeg synes, du skal tage det, som du tror, at han er. Dem, der ser billeder for sig, det er de visuelle. Dem, der hører, hvad var det, der skete, hvad var det, der blev sagt. Det kalder man auditive. Så er det dem, der føler mennesker, som husker via deres følelser, hvad det var for nogle følelser, jeg havde den dag. Det kalder man kinestetiske. Man kigger det lige efter i søvnen, ikke? Og man ser i lyset af det, så kan jeg ikke se, så er der ikke skygge af tvivl om, at jeg ikke ører til det her. Det vækker til eftertanke, og så har jeg øje for det, eller det kommer an på, hvad for en synsvinkel man ser det fra, eller nu må vi se en lys, der laver små historier eller små samtaler med sig selv. Det kalder man auditiv fingre med, eller jeg øjnede lige en chance. Man vil have en god relation med andre mennesker og skabe tillid, så kan man behandle folk sådan, som de gerne vil. Trækker vejret og så videre, det står også på her. Det er dejligt! Der er lidt varmere herovre, hvis jeg Nu har vi snart OL-blomst. At blive millionær, for det er noget, som alle vil være. Så din chance, når den er. Hvis du vil være millionær,
eller videotelefon, der lukker til PC og sonofon. Vi bliver rigtig ked, og vi kan ikke følge med, for SN er bygget op af kærlighed. Det er stil til dialyd og ikke til grin. Så tager vi en bil af vores stil. Kunne vi at blive millionær, og det er noget, som alle vil være. Hvis du vil have succes i SN, så skriv du under, ja min ven. Så kunne vi at blive millionær, og det er noget, som alle kan lære. Så grib chancen, når den er her, hvis du vil være millionær. I skulle være her! I skal være i misundelige, hvis I ikke selv er her lige nu. Vi er lige blevet enige om, det er skønt at arbejde i SN. Det er det her. Det eneste vi mangler, det er dig.